Hej ude på Facebook. Det er mig, Emil, der taler. Jeg vil nu vise jer mit projekt, som jeg er i gang i med passagestolen. Jeg vil nu vise jer, hvor langt jeg er kommet. Og den er så her. Som I kan se, så har jeg fået sat noget kabel på. Okay. Og det går så fra pladen og op til vognen. Så der kommer strøm til vognen og elmotoren, som styrer massagekuglerne, som der så er her. Yes. Og der skal så monteres en vibrator, som skal sidde over i venstre side her. Den skal jeg så bare sætte på, ikke? Ja. Og så har jeg så udstyret den med 3 fjeder, som der sidder lige her. Og der så sidder også en stor en nede i midten, som så gør, at når massagekuglerne de kører, så er det ikke lige så hårdt for den, for så kan den give sig. Ja. Og så har jeg udstyret den med en lang aksel, som trækker selve vognen her. Og der er selvfølgelig noget, der trækker akslen, og det er en lille motor, der er sat op med en rem. Som I kan se det her, så sidder motoren der. Og hjulet går så op til akslen her. Det var alt for denne gang. Vi ses, når jeg er noget længere. Hej.